Her er min stue, eller nederst. Så når vi går op, så er der det her. Og mit soveværelse, og en lille kikkebimse. Og det er faktisk det. Og så den her lille indgang her. Det er faktisk det. Kun det, jeg lige havde bygget. Så det var det. Og håber I kunne lide det. Og jeg skal også lige gå ind i her. Sådan her ser det ud, og så bare går det lige helt ned og sådan noget. Ja, men vi stopper herfra. Hej hej.